helt nye Judex Dino merch er lige udkommet i går. Og jeg har taget sindssygt godt imod det. Til de her, som altså har lidt under en sten, så ja, som I kan se i baggrunden, der har jeg to dinosaurer. Judex, er de der ægte dinosaurer? Ja, det er det. Og det skal I ikke tænke på. I hvert fald så er der altså udkommet en t-shirt og en hoodie, som er mega mega nice, og det forestiller altså mig og Bumle inden for Vulkanen-serien. Derudover er der altså også udkommet en skoletaske og en plakat med mig og Bumle, og så er der altså også udkommet en popholder, som I kan se her. Alt i alt er det en gigantisk Dino merch kollektion, og jeg håber virkelig, at I har lyst til at hoppe ind og tjekke den ud. Der er i hvert fald link til den øverst nede i beskrivelsen, så skynd jer i hvert fald lige ind og tjekke det ud, hvis I ikke allerede har gjort det. Og ja, det her det er en reklame for mig selv. Men venner, den her video det er simpelthen en helt ny serie, som jeg starter med. Vi kommer begge to til at uploade inden fra OneBlock-serveren, som vi spiller på i dag. Men det kommer ikke til at være ligesom Vulkanen, altså hvor det er sådan afsnit 1, og så afsnit 2 på hans kanal, og så afsnit 3. Ja, I forstår, hvad jeg mener. Der kommer videoer herfra, når vi lige føler for det, og når vi lige har noget content herindefra. Så man skal lige bare holde øje med begge kanaler for at se alle videoerne. OneBlock er i hvert fald virkelig, virkelig efterspurgt her på kanalen, så nu spiller vi altså endnu en gang. Så venner, lad os egentlig bare komme i gang med første afsnit af OneBlock. Halløj, Shadis! Halløj, David! Hvad så? Shadis, vi står midt på én OneBlock! Ja! Én blok! Én OneBlock! Ja, fordi det er jo ikke OneBlock, vel? Det er bare én blok, ikke? Men, OneBlock! Shadis, vil du have æren af at smadre blokken? Altså, David, så falder vi jo ned. Det burde vi ikke, fordi jeg tror, jeg har slået noget på, sådan så at det... Shadis, vi falder ned! Der er noget galt med mappet! Shadis, vi prøver lige igen. Og du har altså mine to blok står der over dit hoved lige nu. Jamen, det er fordi, jeg lige skulle teste, David. Jeg skulle lige teste, så der blok virker. Så prøv at teste igen. Nu skal det altså virke. Det virker! Jeg vil også prøve min blok. Vent, jeg vil også lige prøve det. Hvad står der over mit hoved nu? 0. Står der 0 over mit hoved? Ja, den er ikke løbet ud nu, tror jeg ikke. Hvad? Det kan også være, fordi jeg stod der. Vent, opdaterede jeg min. Ja, din er på 4. Nu er den på 5. Jeg tror, det er dig, der står der. Det er fordi, vi står på samme blok. Oh, okay, måske vi lige skal bygge ud først. Vil du ikke starte med at bygge det? Men jeg tror bare ikke, vi skal bygge det med... Jeg bygger det med wood. Vent lige lidt, Sådan der. Jo, ja. Jeg kan ikke sætte den. Ja, du skal lige hoppe det, fordi det er en chest. Sådan der. Ja. Bum. Jeg bygger lige den her vej, tænker jeg. Der er også i kisten. Jeg fik en oaksapling. Har du dødt? Jepsen, det har jeg nemlig set der. Sådan nice. Der, perfekt. Okay, det er vildt godt det her. Vi spiller simpelthen OneBlock og Shadis. Måske skal vi lige fortælle dem, hvad det her det er for noget, vi uploader. Fordi der kommer jo også afsnit på din kanal. Og der kommer også flere på min kanal og alt sådan der. Så vil du fortælle lidt om det? Ja, altså det her, vi har gang i nu. Altså OneBlock, det er en hel serie, David, jeg kommer til at lave. Der er rigtig mange, der har efterspurgt det. Det vil jeg bare lige starte med at sige. Ja, det er der. Der er virkelig, virkelig mange. Og det kommer ikke til at være en serie, vi kører sådan, hvor det kører skiftvis med episoderne. Det kommer faktisk ligesom til at være, når man lige har lyst. Ja, det er præcis. Så det, vi kommer til at gøre, mens jeg lige står og hakker videre her, det er simpelthen, at det er ikke fordi, der kommer afsnit, som du også siger, Shadis, men vi uploader bare, når vi lige har lyst til det. Og afsnittene på din kanal, det kommer til at være meget anderledes end på min kanal, osv. Og vi kan også prank hinanden, når vi bygger to forskellige huse herpå og alt sådan noget der. Så ja. Det bliver rigtig sjovt. Jeg glæder mig, Shadis. Jeg glæder mig virkelig også. Altså, vi allerede kommer forholdsvis godt i gang, synes jeg. Ja. Hvad er der her? Seeds og et æg. Nice. Kan du ikke gå og bygge lidt videre? Nu har du nogle blocks. Jo, det gør jeg lige sådan der. Tror du ikke, jeg skal lave det ud af slabs egentlig? Fordi så har vi mange flere blocks her. Sådan jo, der. Du får altså alle blocksene, mens jeg miner lige nu. Ja, det må du undskylde. sådan der. Okay, sådan der. Oh my god, sorry. jeg bygger altså lige en masse slabs her. Bum, bum, ja. Bum. Sådan der. Men vi skal jo egentlig bare i gang. Jeg fik gravel. Okay, det er nøjeren, at du skal passe på med at stå der, så hvis den ikke falder. Jamen, jeg skal lige stå her. Hvad er der i? Ved du, hvad vi faktisk kunne gøre? En vandspand! Ja, okay, David. Ja, jeg ved godt, hvad vi skal. Kan du ikke lige sætte vandet her? Jeg ved det godt. Vi skal lige under og sætte en blok. Ja, under og sætte en blok, sådan så at tingene ikke falder ned. Det er en rigtig god idé. Sådan der. Jeg kunne have fjernet vandet lige der. Hvad gør du så? Der og der. Pas på, at du ikke fjerner vandet. Sådan der. Ja, jeg passer på. Okay, jeg bygger lige rundt om her. Hvorfor brugte du dirt til det der? Jeg tror, at dirt kommer til at være sådan en mangelvare. Agtigt. Det tror jeg virkelig ikke, det gør. Altså, vi behøver vores dirt. Vi kan bare smadre det igen på et tidspunkt. Ja, men det er rigtigt nok med dirt. Det, altså, sådan noget som cobblestone, det kan vi få uendeligt af, ikke? Men dirt kan vi altså ikke få uendeligt af. Ej, jeg har allerede 4 stykker mere. Hvad sker der? Hvad er det? Sindssygt meget. Hvad fik du? Jeg fik bare sapling mere. Det kan vi lige sætte. Hvor skal vi sætte den? Sæt den herover, tænker jeg. Skal vi ikke sætte den en mere mellemrum? En mere mellemrum? Hvor meget mellemrum vil du? Helt derud? Okay, fair nok. Jamen, det er fordi, så er der 5 blocks. Ja, alright. Men Shadis, det bliver allerede mørkt nu. Altså, det er ikke godt det her. Det er... Og vi har ingen senge jo. Nej, vi har ingen senge. Vi har ingenting jo. Bum. Sådan der. Upgrade. Hvad har du fået?
Den opgraderer! Okay, jeg tror, det er noget med, at der er 10 upgrades i alt, og når man har upgradet den 10 gange, så kommer man til end og sådan noget. Men der går lang tid. Prøv at se. Det var fase 1. Vi er i fase 1. Nu er det The Plains. Okay. Okay, jamen så er der masser af dirt stadig. Altså, vi kommer ikke til at mangle dirt lige foreløbig. Ja, det tror jeg godt nok heller ikke. Men Shady, skal vi prøve lige at bytte roller, så du får lov til at bygge lidt, og så videre? Okay, jamen, hvis du har fået alle mine blocks. Jeg har ikke jeg har heller ingenting. Nå, jeg fik noget 3. Okay, jamen jeg har også bare taget 3. Kunne jeg lave slaps? Jamen jeg laver slaps, når jeg bygger ud af. Det vil jeg bare lige sige. Fordi så får du flere blocks, du kan bygge med, og så kan vi lave platformen større jo. Ja, jeg har over en stack blocks lige nu. Okay, og du siger, jeg har fået alle dine blocks. Jeg har ikke fået en pind af dine blocks, jo. Jamen det var de der gaver der, jeg fik. Altså de der kister. Jeg har fået melon. Der var sygt meget træ. Okay, det er nice, det er nice. Men altså, jeg glæder mig lidt til, at... Hvad? Du skal ikke bruge alt træet, vil jeg bare lige sige. Fordi... Jeg har lavet det hele om. Okay, kan du sætte en torch ind, fordi det begynder at blive lidt mørkt? Nå, ja. Ved du hvad, der ligger en torch herinde. Den tager ja, kan du sætte den? Så. Ej, hvor fint, hva'? Men Shadis, jeg tænkte lige på en ting. Fordi... lige om lidt, så kan det jo være, der spawner et dyr. Og vi har jo ikke nok træ til at bygge sådan et hegn og så videre. Så måske vi lige skulle bruge lidt træ på det. Vi har været mega dumme, David. Hvad nu? Vi skulle... når det er, der spawner græs der. Altså... helt normalt græsblok. Ja, det skal jo blive... vente til, den sig ud. Ja, den skal lige gro ud. Okay, jeg venter lige til, at der... Okay, vi gør lige sådan her. I to sekunder, der må komme en græs lige om lidt. Der kom en gris! Yes! Okay, ved du hvad? Jeg gør lige noget her. Ja, jeg skaffer en indhegning. Yep. Sådan der. Vi har ikke meget mere træ end det. Ja, der er græs der. Okay, så den lader vi lige være. Jeg smadrer altså lige hurtigt noget af træet og laver det om til dirt. Fordi vi er nødt til at få det udvidet lige nu. Ja. Men jeg ved ikke lige... Altså, vi har jo ikke rigtig nok indhegning til den her gris her. Det er ikke så godt. Så bliver vi nødt til lige at gøre sådan her. Vi gør sådan her. Der. Ja, prøv at se. Nu har vi simpelthen lidt mere hegn her. Og... bum. Okay, det bliver lige to forskellige slags hegn, men det virker. Og det er jo faktisk det vigtigste. Jeg tænker, det går. Ja. Bum. Så har vi grisen inde i en fold her. Okay, nice. Det er godt. Jeg tror, vi skal faktisk ikke mine meget mere nu, fordi vi skal lige have den til at sprede sig bare lige en ud. Ja, det er vi lige nødt til. Ja, det, sådan, den så vi skal lige kunne fortsætte. Ja. Så skal vi ikke bare vende tilbage, når den lige er kommet herover? Ja, yes, det. Så sagde det, så er vi tilbage, og det gik faktisk ret hurtigt, vil jeg bare lige sige. Det skete lige, da du trykkede stop efter det, så var jeg bare sådan, det skete med det samme. Ej, nå. Jamen, det kunne være fedt, hvis vi kunne få nogle senge på et tidspunkt, ikke? Men, det spørger sig videre. Det går... Okay, det går hurtigt. Men vi kan faktisk godt begge to stå og smadre her, fordi det går ret hurtigt at smadre sådan her. Ja, det gør. Ja, sådan der. Okay, melon. Ja, det var det, men det havde jeg allerede fået i forvejen. Mere træ her. Lækkert. Bum. Sådan der. Og prøv at se, så den allerede smadret til den næste. Okay, vi kan smadre vildt hurtigt her jo. Det er jo genialt, det her. Ja, det er mega genialt. Okay, jamen og hvor mange blocks er vi oppe på? Hvad står der over mit hoved? To kyllinger! Okay, det er vigtigt, vi skal gemme dem. David, har du tre? Ja, jeg laver lige noget mere indhegning her. Har vi seeds? Det har vi ikke. Nej, det har vi nok ikke. Sådan der. Okay, jeg prøver jeg har tre seeds, men det skal vi lige bruge. Ja, vi skal lige have plantet det. Ja. Okay, jeg skubber dem ud. Ja, gør det. Der var den ene. Okay, ja, nice. Yes, sådan der. Bum. Ja, tak. Sådan der. Jeg gider ikke at bruge to seeds på det, gør jeg det? Nej, ikke noget? Nu. Ikke nu, nej. Nej, fordi jeg har kun tre, men vi kan gøre sådan her. Jeg tænkte bare for at lukke dem. Nå, på den måde. Okay. Men vi har vandet stadig, ikke? Jo, jeg har vandet. Skal jeg lave en farm egentlig? Ja, skal vi ikke lave det, og så bare få det i gang? Men lad os lige lave den et lille stykke væk. Vi skal ikke lave den lige på. Men skal vi ikke bare lave den her? Jo, hvis vi nu bygger ud men her, problemet er, altså vi skal jo tænke på, hvis der kommer en creeper. Vi kan ikke kommer nu, der en creeper? Ja. Det er rigtigt nok. Så vi skal lige passe på med at sætte det sådan hele samlet. Det er dumt. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Men hvis vi nu gør... Altså vi skal jo have det farmen samlet, ikke? Jo, så, det er fint. Hvis vi nu lige gør sådan der, så hopper jeg lige ned her. Sådan der. Og sætter en dirt der også. Boom, ikke? Det er nice. Kan du lave sådan en læ? Jamen, jeg har intet træ. Var der ikke noget træ? Nej. Jeg har lidt her. Værsgo. Okay. Nice. Man samler det selv op. Altså, det tror jeg får det. Man skal virkelig holde sig på afstand, hvis det er, den anden skal have det. Ja, det skal man virkelig. Men Shadis, hvad kommer vi ellers til at lave på den her one block her? Fordi vi kommer til... Jeg nævnte lidt, vi kommer nok til at pranke. Men jeg tror også... Altså, kommer vi ikke også til at lave sådan kæmpe huse og altså farme vi og sådan noget der? Vi skal jo have kæmpe farm, vi skal have mob farm, vi skal have alt muligt sindssygt. Vi skal simpelthen have det hele, så... Ja, vil du, vil du ikke gå og plante nogle seeds? Jo, skal jeg plante den? Så kan du farme videre på den her. Jeg gør lige sådan det der. Gør jeg. Bum. Værsgo. Okay, så planter vi her. Bum. Det er vist noget med, kan monster godt spawne, du ved, på
jord, der er gjort sådan her med? Nej. Nej, det mener jeg ikke. Nej. Jeg mener heller ikke. Oh, en grismør! Jeg skal lige ind i folden her. Jeg har faktisk en... Jeg har en gulerod. Det er perfekt, det her. Du kan bare få den. Ja, sådan her. Er vi klar? Og... Kom her! Dumme gris! Bum. Det er genialt, det her jo. Ja, det går ret godt, vil jeg sige. Det gør det faktisk, og jeg har lige fået sindssygt meget dirt igen nu. Okay, det er perfekt. Jeg begynder bare at hjælpe dig her, så går det dobbelt så hurtigt nu. Du får alle bloksene, når du står der. Så gør jeg lige herover. Sådan der. Så hjælper jeg bare. Perfekt. Vent, går det langsomt nu? Nej, det er det samme. Okay, perfekt. Altså, jeg synes... Åh! Oh! Et får! Det er vigtigt. Det skal vi have. Skal vi bare bruge iron nu. Har du noget træ? Ja, her. Tag det her. Ja, jeg tager det lige der. Så laver fordi jeg lige... Fordi at får, det er nok noget af det vigtigste, vi overhovedet kan have her. Det tror jeg faktisk også, ja. Fordi vi kan få senge. Ja, vi har virkelig brug for senge. Ja, det er true. Jeg har prøvet at bygge lidt ud der, men vi har ikke lige nok slaps. Ja, jeg laver lige nogle flere her. Sådan der. Nice. Okay, okay, jeg fortsætter bare med det her. Ja, gør det. Okay, det går rigtig godt lige nu, synes jeg. Jeg synes, vi er godt på sporet af... sådan... Hvad nu? Hvad har du fået? Vi kan holde Halloween, David! Altså, shitties. Nå. No. Så... Ja. Okay. Ja. Men det er jo faktisk lige rundt om hjørnet. Det er det. Det er snart Halloween. Ja, en lille smule snart. Jeg kan vel ikke lokke et får egentlig endnu, så jeg tror lige, jeg bliver nødt til at skubbe det. Nej, du skal bruge weed til det, skal man ikke? Ja, jo, det har vi ikke endnu jo. Nej. Sådan der. Men vi skal være klar på, at der kommer monster snart. Det gør der nok. Åh, hvorfor har du plantet dem herovre? Ja, det ved jeg ikke. Jeg satte dem bare. Okay, det er lidt random. Men De ser seje ud. Ja, men det er selvfølgelig rigtigt nok, hvis man er til sådan noget. Ja, altså. Ja, sådan altså. Lige præcis. Sådan der. Åh, hvad var det? Åh, oh, ko! En ko! Shettis, vi har ikke nok træ til at udvide jo. Hvad stod David? Okay, tak Shettis. Så gør vi lige sådan her. Det er altså ikke nok. Nej, det ved jeg godt. Jeg prøver at skaffe mere. Ja, gør det. Du kan også lade jorden til dirt. Hvorfor vokser vores træer, ikke? Shettis, jeg tror det er fordi, at vi du har sat træet lige op af vores... Ved du hvad, jeg flytter altså lige den her. Så burde det andet jo have vokset. Jeg tror det er den her, der gør det måske. Nå, nej, vent. Det der light level, er det ikke? Jo, jeg tror det er light level. Det er fordi, det skal være dag. I hvert fald over ved det andet. Ja. Jeg vil gerne snart kunne sove. Det kunne være rigtig fedt. Jeg sætter lige den her... herover. Sådan der. Boom. Og her, der er mere træ. Okay, ja. Perfekt. Havde du nogle saplings også? Kan du ikke give mig den? Jeg har én sapling. Den ligger ja, der. Ja, den tager vi lige. Hov. Sådan der. Ja, fordi så sætter den altså bare... ja. De burde ja. De må kun vokse nogen af dem jo. Altså, tænker jeg. Jeg tænker det også. Okay, vi skal lige hurtigt have sat noget mere hegn her. Lad os se, hvis vi nu lige gør sådan der. Hvad fik du der? Hvad var det? Hvad var det? En gris mere? Okay, ved du hvad? Den lokker vi simpelthen lige ind i folden herover. Du kommer lige med her. Sådan der. Okay, altså indtil videre, vi har faktisk fået ret mange dyr. Jamen, det er faktisk rigtig godt, det dumt. Det er faktisk virkelig godt, det vi har fået indtil videre. Men hvordan kan det egentlig være, at ingen af os er sultne nu? Det ved jeg ikke, men jeg er faktisk glad for, at det går lidt langsomt. Jeg er faktisk også glad for det, men det er godt nok mærkeligt, fordi vi har den vel på den er på easy. Er du sikker? Jeg er ret sikker på. Skal jeg lige tjekke? Fordi at jeg er så lidt i tvivl nu lige pludselig. Hvordan tjekker man det? 2 sekunder. Kan du tjekke det? Ja. Er den på den er på easy. Oh, okay. Super. Jamen super. Jamen, så kæmper vi bare videre. Vi er åbenbart ikke sultne nu. Heldigvis så har vi altså en masse melon, hvis det er, at vi lige pludselig bliver sultne. Jeg tror, det er fordi, at det bare gør... Vi bevæger os jo næsten ikke. Vi går jo rundt. Rigtigt. Vi har ikke løbet. Nej, altså. Det er rigtigt. Vi løber næsten ikke rundt. Jo, det er jo nok derfor. Det tror jeg. Kylling! Det? En kylling igen? Men det har vi jo allerede. Det er jo ikke... Ja, men vi er nødt til at få min, fordi vi kan... Det gør det meget nemmere at breed, hvis vi har flere. Ja, det er selvfølgelig rigtigt, nej. Okay. Men jeg har lidt en idé til at gøre det lidt nemt. Nej, jeg skal bruge... Sådan der. Så bliver nødt til at lave det ud af det her. Sådan der. Det bliver lidt nogle grimme folde, det her, men... Prøv at se! Solen er ved at gå op! Se, hvad jeg gør. Det er meget smart, det der. Sådan der. Det ser lidt dumt ud, men jamen, altså... Jamen, vi fjerner det bare igen. Nå, okay. Men det er da meget nemmere, så skal man ikke tage smadret. Vi skal have koen herover egentlig. Det er faktisk ret vigtigt. Det er... Ja. Koen, det er altså også noget af det vigtigste at beholde, fordi det er det, der er det, sådan, det gode mad. Endnu en kylling. Ej, kan du ikke bare nakke den så? Nej, okay, jeg er nødt til... Nej, fordi så har vi 4, ja. David, så kan vi nemt breed dem om. Det er rigtigt, det er rigtigt. Vi har en ko der, sådan der. Vi kommer til hurtigt at få seeds, lige så snart farmen begynder. Nej, vent, vi har 2 køer! Ja, altså dig er det koen, tænker du? Nej, eller? altså dig, Shittis. det er dig, der var den. David! Nej! Det er dig, jeg mener, jo! Okay, er det bare... Jamen, skal vi ikke bare fortsætte her? Vi skal vel bare smadre alt det her, ikke? Ja, det tænker jeg. Ja. Oh. Så der, Okay, dem tager jeg. Nice. Altså, kan du ikke gå og plante dem egentlig? Nå, jo. Oh my god, det kan jeg jo bare gøre.
Jeg skal sådan der. Sådan. Super. Vi kan lige så godt bare få plantet nogle... Er der andet, vi kan plante? Vi har æbler. Skal vi plante nogle æbler, Janice? Oh, nej, ved du hvad, vi skal plante? Meloner. Ja. Sådan lige kanten. Ja, kan vi ikke det? Her, vil du have noget... Jeg har masser. Har du dirt? Sådan der. De skal jo kunne vokse ud på noget. Ja, så kan du plante det i siden også herude. Eller sådan noget. Hvis du bygger en tak ud, sådan, så det kan vokse ud på. Jeg kan bare gøre sådan her, ja. Nej, det kan du også. Sådan der. Jeg tror, det er rigeligt nu. Det må det vel være. Nej, vi laver lige en til. Sådan der. Og... der. Ja, så kan det vokse ud der. Det er perfekt. Det er mega nice, det her. Ja, det går rigtig godt. Jeg er lidt spændt på, hvornår det første sådan, du ved, monster kommer. Fordi... yeah. Altså, indtil videre, så vil jeg sige... endnu en får! Ja! Det er vigtigt. Det er vildt godt, her, det David. Der. David, jeg gør sådan her. Hæ? Ja, det er perfekt. Kom så her, lille får. Dumme store får. Lille får, det var næsten lige så stort som dig. Ja, så. Bum. Så! Så. Super. Kan vi smide her igen? Jamen, det er perfekt, det her jo. Altså, jeg synes faktisk, det går sådan oprigtigt godt. Og jeg synes, vi har... nu har vi jo spillet One Block selv før. Altså, det er jo ikke første gang, nogensinde spiller One Block. Så, altså, vi har jo lidt erfaring med, hvad vi skal, ikke? Hvor mange blocks står der over mit hoved, egentlig? Der står 193. Hvor meget står der over mit hoved? 52. Ej, okay, så sker der lidt i gang her. Det der jeg tror, det er fordi, jeg er bare den, der får bloksene hver gang lige pt. Jamen, altså, du står også tæt på. Ja, det er rigtigt nok. Sådan der. Jeg går lidt på afstand, så får du dem nemlig. Endnu en god! Vi har tre nu! To, mener du? Men altså, med dig, Cities. Ej, hvorfor satte du den sådan? Det er fordi, den skal kunne skubbes op. Jeg glemte lige et, ja. Sådan der. Bum. Kan du ikke bare smadre det igen? Nej, den er dum nu! Stop! Dammit, nej! Go, gå ind! Hvorfor skal det være sådan nu? Ej, nej. Ej, pas på, du ikke skubber den ud! Hvad gør vi lige her? Vi har stadig ikke noget... nej, det har vi ikke. Og træerne vokser ikke. Jeg skal stoppe med at gå! Okay, jamen, den har du bare lige styr på, den der. Det er en dum ko. Det er det altså. Tak. Jeg glæder mig lidt til, den næste upgrade kommer. Hvor lang tid tror du, vi skal grave, før den ligesom kommer den næste? En time. Tror du, det er så meget, Cities? Nej, det tror jeg ikke, men... Nej. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det lyder lidt sejt. Hvad har vi her? Kartofler! Woo! Yeah! Ja, tak. Sådan der. Nice. Og... bum! Ja. Lad os se her. Altså, jeg håber på, at der spawner en creeper lige nu. Altså, det var ikke super slemt. Men vi fik en grassblock. Så vi kan starte græs et andet sted, hvis det er. Upgrade! Okay, yes! Vil du være seriøs? Jeg tænker... nu har du en pickaxe. Jeg vil også have nogle... Jamen, jeg har lavet en pickaxe. Yes. Det er perfekt, det her. Jeg tænker, at der 100% kommer et eller andet, hvor vi skal kunne bruge en pickaxe nu. Ja, det gør der jo nok. Det er 100%, fordi vi har faktisk ikke fået sten endnu. Nej, vi har ikke sten. Og vi er lige... ej, den voksede også! Jeg begynder at kravle. Ja, det er på grund af det her træ her. Ja, der er sten! Ja. Okay, men ved du hvad? Det betyder faktisk også, ja, at vi skulle have den der pickaxe, så det er jo meget godt, du havde den. Men jeg tænker også, altså det kunne være rigtig godt lige snart, vi fik noget lava. Fordi så kan vi lave en cobblestone generator, og så kan vi have uendelig cobblestone. Hvis det giver mening. Jeg tænker, det kommer meget snart. Tror du det? Det tror jeg. Ja, okay. Men det var meget godt, at... vi kan også plante den her. Sådan der. Perfekt. Okay, du har simpelthen lige... du jeg vil ikke lave en til mig, eller hvad? Jamen, jeg tænkte... jo, vil du have en? Jeg vil gerne have nogle tools. Jamen, det er kun pickaxe lige nu. Fordi jeg tænker, det er det eneste, vi lige... virkelig mangler. Der. Ellers så har du ikke én sten mere? Jo, hvad tænker du til? Til en skovl. Der. Der ligger en sten derovre. Ja. Fordi så kan jeg nemlig lave en skovl, og så kan jeg være med til at grave det. Sådan der. Okay, nu kommer der bare sygt meget gravel. Vil det stoppe? Ja, og det er mig, der får det hele. Så. Sådan der. Jeg holder skovlen inde, hvis det er, at der kommer noget der. Og det er lukket. Det hurtigt. Okay. David, det her det er det mest OP. Det ved jeg godt. Skal vi ikke bare have den ind i der ved køerne? Nej, vi skal have den for os selv. Den skal næsten bare stå alene, fordi den der, det kan give os uendelig svampestuvning. Okay, det er rigtig godt. Vi skal bare have bowls. Nej, det laver jeg lige selv. Vi skal jo bare have bowls. Så kan vi få den, kan vi få ind i mad. Det er rigtigt. Men ingen er så sultne nu. Det synes jeg altså er lidt mystisk. Det vil jeg bare lige sige. Men det er okay. Ja, jeg brokker mig ikke. Nej, det gør jeg heller ikke. Men det er lidt pudsigt. Sådan der. Og jeg kan har... du lave en fold til den? Ja. Det kan jeg egentlig godt. Skal de gøre det? Ja. Jeg har faktisk sygt meget træ. Wow. Okay, sådan der. Jeg har også lagt mega meget i kisten, tror jeg. Har du? Nå, der er ikke noget derinde. Nå. What? Ja. Nå. Men ved du hvad, det går nok, Cetis. Du skal ikke tænke på det. Ikke tænk på mig, vel?
Jeg synes, jeg havde meget træ, David. Men jeg har en del på mig afsted. Ah, creeper! Nej, nej, nej! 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 Tennis! Tennis, det! Nej, der er fedt! Nej! Jeg kiggede ikke. Jeg var mega ufokuseret. Okay, ved du hvad? Nu begynder det altså at blive seriøst. Vores kylling er okay. Vi har mistet vores, vores gris her. Men det er okay. Grisen, det er sådan det dyr, vi bedst kunne tåle at miste. Altså, Jettis, nu er jeg i tvivl. Er den her fuldvokset? Nej, den er ikke fuldvokset. Okay. Super. Det er også det er, mega... Nej! Oh, du har... Oh, du har et eller andet på dig, de godt kan lide. Oh, de kan lide pumpkin seeds. Nice. Jeg har ikke noget til at fixe fencet. Nej, men det burde jeg meget gerne have. Ja, det har jeg også. Sådan der. Okay, vi er nødt til at passe på. Vi på et tidspunkt, David, der er vi nødt til at få rykket de her folde længere hen. Men kan vi ikke lige gøre noget ved det der, fordi du ved... Det er vildt nøjere end det der. Mushroom cow, kan du ikke rykke den herover? Nej, men jeg gør lige noget, noget andet. De skal ikke stå ved det samme dyr. Mm. Eller det samme sted. Nej, det er rigtigt. Men kan vi ikke bare lige gøre... Altså, nu har vi jo græs derovre, ikke? Hvis vi nu lige har den sådan her, ikke? Og så... Vi fjerner altså også lige testen her. Den skal lige rykkes lidt hen. Og ja, og mushroom cow'en er nødt til at komme derhen også. Jamen, jeg skal nok få den derover. Det skal jeg nok sørge for. Jeg miner videre, men jeg sørger for lige at være meget påpasselig. Ja, men Jettis, jeg synes stadigvæk, at det er nøjeren, at du miner videre på den måde der. Hvorfor? Så, fordi at der ikke rigtig er noget beskyttelse, hvis der kommer en creeper igen. Jo, jeg er klar nu. Det var fordi, jeg var kigget væk fra keyboarden her. Det var væk fra computeren nærmest. Jeg stod bare holdt den inde. Ja, hvis den springer i luften nu, så skal vi nok overleve det, tænker jeg. Ja. Sådan der. Det er, okay, den her kan vi også lige plante. Skal bare passe godt på. Ja. Jamen, du skal virkelig passe på, fordi at det er nøjeren, at de kan spawne nu. Det synes jeg. Det er det. Og der spawner sikkert en til. Ja, okay. Bum. Bum. Det er faktisk dejligt, at den kom. Ja, det... Vent, hvorfor det? String. Skal vi bruge det til noget? Altså, jeg fik nok string til at lave en fiskestang. Der kan vi jo lave vores vand, og så kan vi fiske. Det er selvfølgelig rigtigt nok. Det er jo godt. Men vi har bare ikke rigtig brug for så meget mad. Men det er ikke kun mad. Du kan få alt muligt ud af at fiske. Vi kan også få bøger og sådan noget. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Nu er jeg faktisk blevet sulten. Nej. Nej. Det er faktisk ikke særlig nice, vil jeg bare lige sige. Sådan der. Nå, jeg bygger altså lige den fold til den ko. Altså, og det er ikke dig. Tak, David. Selv tak, Jettis. Skulle det være en anden gang. Sådan der. Og... Okay, så har vi den, og så bygger vi ud her. Okay, jeg lægger lige hurtigt nogle ting ind, for jeg har fået 3 stykker jern nu. Du er oppe på 300 blocks, vil jeg bare lige sige. 3 stykker jern? Ja, 3 jern. Pas nu på, ikke at skubbe til den her. Og vi har 3. Vi har sygt meget 3 og sådan noget. Det hele ligger bare i kisten. Det er vildt godt. Den her, den må gerne lige komme herinde nu. Kom så. Og... Ja tak. Bum. Godt. Alle tingene... Jettis. Der er en creeper. Ja, jeg ved det. Creeper. Død. Let's go! Okay, vi fik den rent faktisk uden den sprang der. Det er sindssygt godt. Damn! Nu siger jeg bare lige noget. Jeg har 45 dirt. Jamen, jeg har jeg har over en stack dirt. Vi burde lave... hvad burde vi egentlig lave? Jeg ved ikke. Kig lige i kisten, hvor meget træ og sådan noget, vi har. Det er sindssygt. Okay, det er vildt godt. Men ved du hvad? Vi mangler stadigvæk en vand med os, så vi kan få uendelig vand. Og så mangler vi en lavaspand, så vi kan lave en cobblestone generator. Og lige snart, at vi... Vi burde faktisk begynde at... ved du hvad vi burde? Hvad burde vi? Vi burde begynde at bygge tingene ud af cobblestone. Altså sådan underfladen. Det vi går på-agtigt. Og hvad er der der i? Ja, lige før vi fik mange fjer. Ja, jeg tror vi skal begynde at bygge ud af cobblestone. Det er nok en god idé. Altså det ikke brænder ned og så videre. Helt enig. Så jeg tror... Jeg begynder at bygge platform ud af cobblestone. Kan du give mig alt i cobblestone? Jamen jeg har ikke så meget mere. Jeg har 14 ekstra. Jeg lagde det resten ind i kisten. Okay, jeg har taget det. Og så bygger der var vi... Okay, ja. Perfekt det her. Sådan der. Men så bygger vi lidt henad den her vej. Jeg tænker, det er jo vores startersted, hvor one block er. Kanin! Nej, der er 2. Altså... Nu siger jeg bare lige noget, ikke? Ja. Har vi brug for det? Nej. Nej, vel? Altså, fordi der er ingen af os, der nogensinde kommer til at lave rabbit stew. Der er ingen af os, der nogensinde kommer til at altså, skulle bruge det der hide. Altså, og sådan, man kan ikke bruge det der hide, de giver. Det kan jo ikke bruges til noget. Ikke rigtigt, nej. Det synes jeg heller ikke. Så... Jeg synes, det er nok det dårligste mob at få. Ja, det tror jeg nemlig også. Og der er ingen grund til, at vi begynder at bygge en fold til det sådan noget, fordi vi kommer aldrig til at skulle bruge det. Der er vokset 3. Bum, bum. Sådan der. Jeg tror... er du begyndt at få noget kul? Ja, men altså, jeg har lagt 8 stykker ind. Jeg er lige begyndt at få mere her. Jeg laver lige nogle fakler bagefter. Det tror jeg er en ret god idé. Der er faktisk 10 stykker kul nu. Skal jeg ikke bare lige lave nogle fakler her? Det må du gøre. Bum. Okay. Lægger det her herind.
Og jeg har 8 nu. Nej, 12. Der. Perfekt. Okay. David? Hvad nu? Burde vi egentlig bruge det der jern, vi har fået, bruge 2 af dem på at lave en saks? Ja, det synes jeg, fordi så kan vi få senge og sådan noget, og det vil være rigtig godt. Ja, jeg tror, jeg laver, vi mangler lige cobblestone. Ja, der har også brugt det hele. Jeg lægger lige alle mine ting derind, fordi jeg har sygt mange random ting. Vi burde få mere cobblestone lige om et øjeblik. Jeg tænker bare, at det er vigtigt, at vi lige får skaffet sådan en ovn. Der er mere jern her alligevel. Ja, det tror jeg også er en god idé. Ja, vi skal også have en ovn, det er rigtigt. Ja. Ja. Okay, nice. Der er cobblestone her, så nu får vi det. Perfekt. Oh, zombie. Zombie, ja. Sådan der. Den har en læderhat på. Åh, vi fik den ikke. Sådan er det. Okay, det er okay. Sådan der. Hov, hvorfor kan jeg ikke? Boom. Okay. Jeg kan ikke begynde at fodre nogle af de her dyr endnu, vel? Nej. Det kan jeg sådan set ikke rigtigt. Jeg gør lige hurtigt. Jeg gør lige den her om. Boom. Vi kan lægge ind i foldene. Eller, ja, skal vi sætte mere lys egentlig? Jeg sætter lige noget lys her også. Sådan der. Jamen, jeg ved ikke helt. Jeg synes mit, det er sådan lidt... Wow, okay. Nu blev det meget mørkere for mig. Ja. Mørkere? Ja. Men det bliver meget mere cozy nu, faktisk. Det faktisk det er meget hyggeligt. Ja. Faklerne virker kun rigtigt, når det bliver nat. Jamen, det er true. Okay. Please, jeg kan godt... Jeg tror, jeg laver et svær uden at cobblestone. Må jeg det? Ja, selvfølgelig. Kan du give mig en cobblestone mere? Okay. Nice. Jeg tror, altså, jeg synes faktisk, det går rigtig godt. Det er en god start på en One Block serie, hvis jeg selv lige skulle sige det. Ja, det synes jeg virkelig. Godt. Ja, også i forhold til, altså du ved, vi har været ret kort tid i gang, og vi har allerede bygget en ret solid One Block base her. Altså, det går hurtigt, det vil jeg sige. Så, det bliver spændende at se, hvor hurtigt... Jeg er fanget! Du kan ikke komme ud igen, det er derfor, jeg vil vente. Ja, men kan du ikke kaste lige det der uld til mig? Skal jeg ikke bare lige lave noget carpet? Jo, men det var også det, jeg tænkte. Okay. Og sætte dem i hjørnerne, ja. Hele vejen rundt. Ja, herover, ikke der. Bare der. Der. Ja, nice. Og så over i det her hjørne. Og så her. Ja, der. Ja, bum. Super. Så kan vi komme ned til alle. Kan man ikke det? Jo. Jo, super. Så kan man komme... og det kan dyrene ikke. Det er perfekt. Ej, det er det godt genialt, det her. Det er genialt, det her jo. Det går mega godt, vil jeg sige. Og vi har stadig 2 stykker uld mere. Altså, er det her færdigvokset nu? Ja. Hvordan kan du se forskel? Jeg kan ikke se forskel. Sådan der. Jamen, David, det er fordi, når man spiller meget Minecraft og har spillet meget gennem tiden, så lærer man det. Shit, jeg har faktisk... jeg hørte det godt, Oh my god. Jeg har faktisk spillet dobbelt så lang tid som dig, tror jeg. Ej, det har du ikke. Det tror jeg bund af lidt. Tror du ikke det? Hvornår startede du på Minecraft? 2012. Okay, jeg startede i 14 eller 13. Ja, okay. Så jeg har faktisk spillet dobbelt så lang tid som dig. Ja, okay. Men det er tæt på. Eller overhovedet ikke. Men det er i hvert fald noget. Ja, det er det. Jeg kaster altså lige de 2 æg, vi har fået, tænker jeg. Sådan der. Og der var ingenting. Skal jeg hjælpe med mine egentlig? Det kan jeg jo egentlig godt. Ja, bare pas på, fordi når vi er 2 personer, så spawner vi op sådan hurtigere. Ja, ja. Det er... Det er bare sådan der. Vi skal bare være klar på at løbe. Ja, ja, det tænker jeg også. Det er sådan noget. Okay! Ja. Bum. Men prøv at se. Shadis, jeg står... i stedet for at du står midt oven i blokken, så står sådan lidt på afstand sådan her. Nej, men det er fint nok, fordi ellers får vi ikke bloksene. Ja, vi gør det. Hvis du står på din afstand, så får du ikke bloks. Hvorfor gør man ikke det? Fordi der er du lidt for langt væk. Hvad? Altså prøv lige at... Nå, det er fordi, at den man skal samle dem op, eller hvad? Ja. Okay, det giver mening. Jeg står bare her, fordi så kan jeg bare assiste. Yes. Mm. Altså, vi får meget... Nej! Ej, du var vist! Okay, jeg kommer til støvn. Åh nej. Det er okay. Vent lidt, jeg gør sådan her. Kom her, lille mushroom cow. Skal jeg kom bygge... Her. Har du slaps? Ja, nej, hvad vil du bygge? Her. Ved trappe op. Nej, ikke smadre. Ups. Ja, så har bare, vi gjort. Ja. Nej! Jeg løber bare ind her. Kører jeg bare så utilrængeligt. Ja, bare kom ud. Sådan der. Og nice. Du skulle også være derinde, det er jo dig, der også skal være inde i den fold der. Jeg er ikke nogen ko! Ej, det vil jeg jo mene, du er lidt. Jamen, eller... Ikke noget, Shadis. What the hell? Ja, det var bare en prank, ikke også, Shadis? Men Shadis, jeg tror, at vi er ved at være ved vejs ende ved første afsnit af One Block. Så skal vi lige se... Okay, du mangler altså lige 40 blok, så kommer du altså op på 500 blok. Skal vi lige have dig derop? Ja, vi skal lige op på 500. Kaniner. Ej, hej med jer, I er mega søde. Du skal ikke slå mig! Det havde jeg lige lyst til. Hej, hej. For pokker det. Sådan der. Det gjorde det ondt. Ja, du vil lige være der. 30 blocks med at sættes. Jeg hjælper dig lige hurtigt op til det. Yes. Ja, det har du fortjent her. Er vi klar? Go. Er du ved at være der? Lad os prøve at se. 19 blocks mere. Okay. Ja, tak. Oh my god. Det kan være, der sker noget sindssygt her på falderæbet. Nej.
Ikke lige der. Det kan være Ender Dragon spawner. Kom det så. Det kan være, men ved det ikke. Ah, oh, shit! Nej! Nej. Sådan der. Oh my god. Ja. Oh my god. Det er seriøst nøjeren, når det der, der sker. Det er det virkelig. Men husk, man kan stadig spawne nu. Du er på... Du mangler 5. Du mangler 5 i hvert fald. Sådan der, og... Er du der? Der. Og stop! Du er på 500 blocks, Janice! Ja, og du er på 68. Ja, det er også næsten det samme, ikke? Men tak fordi du så med. Husk at tjekke Shadys kanal ud, fordi der kommer der også en video meget snart. Måske ja. I morgen. Vi ved det ikke nu. måske i morgen, ja. Eller måske i dag. Nej, det gør den ikke. Det tror jeg ikke, nej. Men i hvert fald, husk at holde øje med begge kanaler, fordi der kommer masser af OneBlock content, og det skal nok blive rigtig, rigtig sjovt, tænker jeg. Smid et like, hvis I gerne vil se mere, og subscribe, hvis I er nye. Så ses vi i den næste video. Hej hej! Woo!